Hej folkens. Så skulle jeg gerne være live. Skal vi se. Det ser helt rigtigt ud. Jeg har Jonas med på chatten. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, for jeg kan ikke selv sidde og skrive samtidig med, at jeg pakker op og snakker. Det er for meget for mig. Live her i dag, det er den her pakke her, jeg kommer til at pakke op. Inden at vi kommer helt til den pakke, så vil jeg gerne lave noget giveaway. Og det er, hvis vi nu opnår 50 seere på samme tid, så vil jeg gerne lave giveaway på en playmatch. Der er den her. Jeg skal ikke bevæge den for meget, kan jeg sige. Det kan kameraet ikke følge med til. Den er designet af Freja Kruse Christiansen, som jeg har fået trykt nogle stykker af. Så den vil jeg lave en giveaway på. Eller, hvis man hellere vil have nogle af dem, vi selv har fået designet, der er den her med en skelet på. Og den her med et mumie. Vi har her med et par zombies. Vi har en gul. En vampyr. Og til sidst kommer jeg til at vælte hovedet. Og til sidst så har vi hende her. Og jeg kan se, at jeg har glemt at skifte kamera, så vi starter bare lige forfra. Sådan. Vi har hende her, som vi har fået lavet. Så var der vampyren. Der er den her gule her. Der er zombien. 2 zombies. Mumien. Skeletten her. Og til sidst den her, som Freja Kruse Christiansen har designet, som jeg har fået trykt. Som jeg bruger til giveaway, hvis vi når op på 50 samtlige seere. Og den pakke, jeg så skulle pakke op, den fik jeg så heller ikke set. Det er den her, som jeg pakker op senere. Der er 4 boosters nede i, og kortene her er fra Magix historie af. Alle WPN-butikkerne, de har fået en, og WPN Premium-butikkerne har skulle have fået 4. Jeg har i lang tid tænkt på, hvad kan jeg bruge den her til? Og jeg har haft tænkt, at den måske skulle bruges til en præmie på nogle turneringer som førsteplads, fordi så vil jeg pakke den op og have de her 4 boosters her som præmie. Men i og med, at coronaen har ødelagt rigtig meget turneringsspil, føler jeg i hvert fald, set med esbjergensiske butiksøjne, så er det rigtig svært at få samlet spillerne til at rent faktisk at dukke op til turneringerne. Så nu har jeg valgt, at nu vil jeg pakke den op, se hvad der er i de forskellige boosters. De går ind på vores Magic Card Market profil og kan købes derinde. Og ja, jeg tænker, jeg vil pakke kassen op og se, hvad den indeholder her, ud fra det yderste lag. Jeg ser ikke ret mange andre streamere streame noget, så jeg aner ikke, hvordan andre de gør det. Og det her, det er... Jeg har lavet en masse live-videoer, men det er ikke helt det samme, synes jeg, at sidde og lave et stream, hvor man skal snakke om et eller andet produkt eller noget. Så det her, det er så første gang, jeg prøver det. Men der er en kasse, og i den kasse, der er der de her 4 boosterbokser, og det var det. Så 4 boosterbokser. På Magic Card Market, der går kassen her, den går for omkring 870 €, var det jeg så den for billigst sidste, da jeg var inde og kigge her for et par dage siden. Boosterne i sig selv går for 1.500 kroner til, ja, og så egentlig op efter, alt efter hvilken slags butik man har, og hvad for nogle prissætning man kører det efter.
Hvis der er nogen, der tænker, at de vil have de her boosters her, så skulle de måske give lyd og sige, hey, den kunne vi godt tænke os. Det skal selvfølgelig være, inden jeg pakker den op. Pakker jeg den op, og så er en Black Lotus i den, så kunne det godt være, at jeg beholder den selv, hvis ikke den er solgt inden. Vi er oppe på, det kan I måske også selv følge med til. Se, der er 8 serier, så 42 mere, så er der en giveaway på en playmat. Jeg har nogle sleeves. Jeg har det her resealables fra Dragon Shield af til at pakke dem ind i, når jeg har pakket dem op, og jeg sealer hver enkelt kort. Og så kommer de så som sagt på Magic Card Market bagefter. Jamen, lad os prøve at pakke de her pakker op. Ups, plastikken er lidt streng. Så. Kan man se det ordentligt? Skal jeg have kameraet? Hvis kameraet kommer ret meget længere ned, så går jeg nok ind i den. Øverste kort her er en Healing Salve. Et traditional border, synes jeg kan se. Og kortene her er jo så heller ikke tournament legal. Så det er rent samlerobjekter. Spiller man Commander og bruger man dem, så tænker jeg, at folk de godt kan gå med til det. Frozen Shade. Jeg har selv spillet ufattelig meget Magic før i tiden, men det er faktisk... Jeg har ikke rigtig spillet her de sidste 1,5, 2, 3 år. Det er ligesom om, at det der med at spille, det er gået lidt fra. Det at styre på team her og have det til at løbe rundt, tager meget tid. Der er en Invisibility. Og nedenunder er der en Circle of Protection. Det der skulle være 15 kort i hver booster. Så det giver så en frygtelig masse kort, vi kommer op på her til sidst. Circle of Protection Green og en War Mammoth. I sidste ende så håber jeg så lidt på at ramme en... hvad den hedder? Dragen der, Shivan Dragon. Den stod til ret meget, da jeg var inde og kigge på den. En War Mammoth. Og Mons Goblin Raiders. Healing Salve, den brugte jeg, da jeg spillede tilbage i... Hvornår har det været? Jeg tror, det var slut 90'erne. Mange af de andre kort, dem har jeg egentlig aldrig brugt. Mesa Pegasus. Så. Hvad var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nesting Imp. Det skulle jo også være muligt at ramme nogle af alle de her powerkort, der er i Magic. Dual Land, Time Warp, Black Lotus, Moxerne, Psychic Blast og Psionic Blast. Jeg har snakket med nogle af de andre, der kommer hernede, at vi muligvis vil lave en stream, som enten hver tirsdag eller anden tirsdag, hvor vi gennemgår, hvad det er for nogle nye produkter, vi kommer til at have her i butikken af de forskellige ting. Hvad vi bestiller hjem af, hvis der kommer en ny Magic-serie, Yu-Gi-Oh!, Pokémon, Vanguard, hvad man nu lige skulle... hvad vi tager ind. Crystal Rod, så vi kan gøre bedre opmærksom på, hvad for nogle produkter vi hiver ind her. Og så håber vi på, at folk de har lyst til at være med til at pre-order dem. Så der vi bedre kan finde ud af, hvor meget vi skal have af hver produkt. Crystal Rod og Neither Shadow. Jeg ved ikke, om jeg skal læse mere op fra kortene af, end som jeg allerede gør.
dem, som spiller Magic, kender nok rigtig meget af dem, og sidder måske bare og venter på, at nogle af de gode, spændende kort, de bliver trukket. Og et Basic Land. Jeg ved, om det er sådan nu, at de spændende kort, der er chance for, at de dukker op, eller om det er alle sammen. Og det kan være, det alle sammen er landet til sidst. Jeg får sådan helt lyst til at bare kigge igennem, hvad der lige gemmer sig længere nede. Der er i hvert fald et blåt kort. Men så har vi et island. En plain. En swamp. Hvis vi hører en masse ding-dong hernede, så er det fordi, at jeg sidder inde i baglokalet, nede i der hvor spillerne de sidder nede i butikken. Jeg har lavet en walkthrough, hvor var det i går, som er en video eller to længere oppe i feeden. Og der kan man så se, hvordan butikken den så ud i går. Phantom Monster, og til sidst et token, en demon. Det skulle lige have været en time warp. Det havde været lidt mere spændende. Nå, det var den første booster. Jeg tror, landene dem lægger jeg lidt til side, og så vil jeg lige lægge de andre kort heroppe i farver. Token her, den kommer også til en anden side. Landene. De kan vi komme herover. Så har vi nogle blå kort. Vi har et enkelt rødt. Og sorte. Og hvid, et grønt og et artefakt. Ja. Og en token her til sidst. Sådan. Jamen, lad os prøve at se, hvad der er i den næste her. Den er lidt nemmere at åbne. Jeg kunne være, at jeg skulle have lavet en liste over hvad korten der var. Eller har haft en side ved siden af, der lige kunne sige, den der live train, den står til 2673, eller hvad den nu står til. Vi bruger Card Market Trends til at gå ud fra, hvad vi skal lægge kortene på. Så kigger vi på, jamen, hvad ligger de andre dem til? Er der andre sælgere, eller andre professional sælgers, der har dem til salg. Så vi kan prissætte os efter, hvordan de ligger der. En Sea Serpent og en Circle of Protection mere. Se, nu er der kun 4 boosters, så chancen for at få alle farverne i Circle of Protection, den er måske ikke lige så. Der. Clawworm. Når en gang, at du nu ser den her video, hvis ikke du følger med på livestream og ser den senere, og du synes, at det her, det kunne du godt tænke dig at se, at det gør noget mere, og det kunne være, at det er Lorcana, Pokémon, Yu-Gi-Oh!, Vanguard, noget andet, vi skal pakke op på en livestream, så hører vi det gerne, så der at vi kan sætte det i værks. Setupet her, det er som sagt, det er ude i butikken, i spilområdet, men vi har et lille lokale, hvor fremtidige stream, så vi ikke får en masse ekstra larm og lyde, som ikke skal med på streamen. Og der kan vi så sidde og pakke noget op i fred og snakke om det. Tranquility. Og så fik jeg lige en pling på min telefon. Det må jeg kigge senere.
Det ser ud som om, at det var Shadow, jeg lige åbnede der, at kameraet er gået i stå. Det er lige Jonas, der ringer for at hjælpe mig der. Eller vi prøver. Og så... Hej. Du skal lige hurtigt ind på OBS, og så lige ind på kameraet, deaktivere og aktivere igen. Ja, og hvor... Nu er jeg her helt alene uden din hjælp. Under den, der hedder åbning. Ja, den er jeg inde på. Der skulle der gerne være en, der hedder videooptagelsesenhed. Videooptagelsesenhed. Lige ved siden af scener, der er der så en lille en, der står noget tekst. Dobbeltklik på den. Okay, deaktivere og aktivere. Yes. Sådan. Så tror jeg, det virker igen. Tranquility. Alle kan følge med. Fedt. Tak skal du have. Nå, jeg har haft nogle problemer med det her webcam her. Indimellem så gør den bare det, den slår fra, og så kan man ikke se noget. Jeg synes ikke... Nå. Det var Tranquility, som der blev åbnet her. Og en Wild Growth. Da jeg selv spillede, så spillede jeg faktisk rigtig meget grøn og hvid. Det var sådan lidt mine go-to farver. Rigtig store dyr og muligheden for at heal og protect dem. En Sarah Angel. Ikke et kort, jeg selv har brugt særlig meget, men et af de meget ikoniske Magic-kort, faktisk, synes jeg. Jeg synes, jeg ser dem på rigtig mange billeder. Afbildet rigtig mange steder. Så vi kan få plads til alle kortene her, eller om jeg skal rykke lidt rundt. Nu bliver der selvfølgelig færre booster herover, så der kommer til at være lidt mere plads. Stil effekt. Sådan. Og Sengia Vampire. Jeg ved ikke lige hvorfor, at jeg synes, hvid og grøn lige har været mine farver. Det har bare tiltalt mig mest at spille med dem. Muligvis fordi det er nemmere at lave mana med grøn, og så med mana hvid protection. Jeg tror, jeg skal have fundet på noget andet, end som at have dem lagt sådan her, hvis vi laver det her en gang til. Der kommer sådan lidt, det skal gerne lige ligge og se pænt ud, når man sidder med det. Ja. Veteran Bodyguard. Faktisk heller ikke et kort, jeg nogensinde har spillet med. Og så kommer der nogle lande igen. Så må vi næsten gå ud fra, at der er 3 lande i, ligesom med de andre. Ups. Og der er en anden border på, en forskellig border på nogle af kortene. Der er noget old border og sådan noget mere nymoderne sådan noget. Og det var igen lidt efter, hvad man er til, og man synes, at old border er fedt. Ups, derovre. En Goblin King. Fedt. Jeg kan rigtig godt lide de her, jeg spillede faktisk også blå Merfolk dengang. Det var et af de
tribals, jeg rigtig godt kunne lide. Merfolks. Goblin King, den tror jeg lige vil lægge lidt til side. Den ser lidt spændende ud. Og Treasure Token. Ja, der er lagt op til, at folk kunne komme herind og se med. Det er der ikke nogen, der har valgt at gøre. Det er nok tidspunktet, forestiller jeg mig lidt. Jeg kunne måske have lagt det på et andet tidspunkt, lagt det senere. Men næste gang. Power League. Holy Armor. Faktisk heller ikke kort, jeg har brugt. Det var små Wood Elves. Og så var det Giant Growth. Og så er det bare frem hen over stepperne med en masse elver, der er vokset så store. Nogle skeletter, der kan regenerere. Når jeg spiller sort, så er det faktisk også sådan, at jeg har spillet med noget regeneration. Enten det eller hente den tilbage fra graven af. Så, der var en Giant Growth. Fedt. Jeg tvivler lidt på, at jeg kan bygge nogle af de gamle decks med de 4 boosters her, men det er da fedt at se nogle af kortene. Nogle falske ordre. Jeg synes artworket på de gamle kort, det er lidt mere cool end som artworket på det nye. Jeg synes, det bliver lidt for digitaliseret. Der er lidt noget charme over de her gamle artwork her. Med min Merfolk, der spillede jeg meget med Island Walk. Jeg synes, jeg kan huske et kort. Nu kan jeg ikke huske, hvad kortet det hedder. Men der var et kort, der gav alle modstandernes lande. Det var Islands, som en Merfolk, de bare kunne løbe henover. Ham brugte jeg også, ham her. Samite Healeren. Jeg synes, det man spiller i dag er lidt mere, altså 5 mana end 4-4. Hvis du spiller noget med 5 mana i dag, så får du lidt mere end som bare en 4-4. Med Flying og Vigilance. Nå, Blackwise. Og noget luftelement. Så må jeg se, når jeg kommer ind og får lagt alle kortene ind om det her med at åbne pakkerne, om det har givet god mening, eller det ikke har. Så ikke jeg har ramt noget, der var sådan, ud over Goblin King, så synes jeg ikke rigtig, jeg har ramt noget, der var sådan super spændende. Men igen, jeg har ikke været inde og kigge på priserne på kortene, inden, udover hvad der lige lå i toppen af poppen. Seven Dragon, Black Lotus, Power Kort, alle de kort, som man egentlig godt ved, at rammer man noget af det, så er der så lidt en Blackjack. Nightmare. Der bliver spillet Magic hernede hver onsdag. Det er så primært Commander, der bliver spillet. Folk de dukker op ved 3-4 tiden, når de får fri fra skole, fri fra arbejde af. Og så sidder de og spiller hernede til 9-10. Det er sådan lidt efter, hvor mange spillere der er, og om de skal tidligere op og ikke skal tidligere op. Og jeg holder gerne åbent indtil klokken 10, hvis det er, at der er folk til det. Så er vi lidt tilbage i landene igen her. Om mandagen, der har vi Pokémon og Lokane spillere hernede. Og jeg forestiller mig lidt, at vi laver noget åbning af både Lorcana og Pokémon Boosters på et tidspunkt. Tager nogle displays, pakker det op.
Eventuelt med en livestream, hvor det er, at folk de kan få lov til at komme og sidde og kigge, eller også hvor vi gør det inde i det lille lokale, vi får indrettet til streaming. Og det bliver lidt mere kun mig og så to andre, der kommer til at sidde derinde. Underground City. Det var vist ikke helt dårligt. Det er det Doodle-landene. Jeg har ingen anelse om, hvad den står til, men det kan være, nogle af dem, der ser med, de kan gå ind og kigge, hvad sådan en den kunne ligge i. Det er da i hvert fald helt sikkert et samlerobjekt, som sagtens kunne have stor interesse for rigtig mange. Så har vi et treasure token mere. Hvis jeg kan finde ud af at få hernede i. Sådan. Og den sidste pakke. Jeg rykker lidt rundt på den. Så indtil videre, ligesom de kort, jeg har fundet, som jeg synes, der var mest spændende. Det er i hvert fald de her to her. Ups. Så. Pakkerne her, de mister jo så også helt deres værdi, når de er blevet pakket op. Indtil da, så kan der være hvad som helst i dem. Når de er pakket op, så det er lige så godt, som det er skidt. Noget flight. Jeg synes, der var rigtig mange af kortene, der ikke var nogen til salg af på Magic Card Market. Også selvom det bare er sådan et kort som Nightmare og Nestling Imp, Frozen Shade. Jeg ved ikke lige, om det lige var dem, men jeg var inde og kigge, at der var rigtig mange, hvor der ikke var nogen. Og det undrer mig egentlig lidt, at der ikke er det. Det er heller ikke fordi, der er blevet lavet så super mange af pakkerne, men at der ikke er nogen af dem, der er kommet op. Muligvis fordi, at kortene ikke har den store værdi. Det ved jeg ikke. Nej. Circle of Protection and How from Beyond. Så jeg kan finde ud af at få lagt den i. Sådan. Dwarven Warriors. Jeg tror, det ville have været lidt sjovere, hvis vi havde siddet to og kunne snakke lidt om kortene, mens jeg pakkede dem op, i stedet for det er bare mig, der sidder her. Men det kræver lige, at der er nogen, der har tid til os at komme forbi og lege med. Stream of Life. Den brugte jeg faktisk også meget i mit grønne dæk. Sådan. Lige rykke den her lidt ned. Red Elemental Blast. Et af de få røde counterspells. Ellers så counters det jo primært blot. At det så præcis er et blot spell, den counter er så måske lidt sjovt. Celestial Prism. Den synes jeg ikke, jeg husker, jeg har brugt sådan overhovedet. Wall of Brambles, den brugte jeg også. Igen med noget Regenerate effekt. Ja. Så er vi snart ved at være til vejs ende.
Jeg får lige 496 euro for Old Border Underground Sea, er der en, der skriver. Det var ikke helt skidt. Det må jo så være, trenden på kortet. Når vi sådan lægger priserne på vores kort, så kigger vi også på, at der er andre professional sellers, der har kortet til salg. Hvad sælger de den til? Og så ligger vi os gerne tæt på, hvad de har der. Den her Shivan Dragon her, er der ikke lige, der vil kigge, hvad den står til? Det er ikke Old Border, men det var da i hvert fald et af de kort, der var ret spændende at trække. Den skal nok lige i en toploader, når vi når længere hen herfra. Så er der en mountain. Noget plains. Så må jeg herop. Og en plain mere. Super. Der er en, der skriver, at han tjekker. Okay, 120 euro. Så det var ikke den gode Shivan Dragon. Og en Circle of Protection som den sidste. Nå. En 120 euro Shivan Dragon er vel alligevel okay. Hvis der er nogen, der er interesseret i, hvor meget value der er alt i alt er her, så kan jeg da måske godt regne det sammen, når engang at jeg har været igennem og lægge det ind. Både hvad der er for måske i trend, og hvad vi vil lægge det til. Vi køber samlinger, bytter samlinger, bytter måske ikke de samlinger, men vi bytter også. Så hvis du nu har en samling kort derhjemme og tænker, den der Underground Sea eller den Shivan Dragon, der kunne du godt tænke dig, så kan det da være, at vi kan finde ud af et eller andet. Så det er, at vi får byttet det til noget andet. Ja, det er den Old Border Shivan Dragon, der står til noget vanvittigt. Det var desværre ikke den her. Det var lige da jeg så den, jeg tænkte, men alligevel er 120 euro, det er da ganske udmærket. Hvad med den her Goblin King her? Er der en, der kan slå den op? For at se, hvad den ryger op i. Det var det. Det var 4 boosters. Det tog ikke lang tid. Så er der bare et stort arbejde med at få samlet det sammen, lagt på kartmarkedet, få det lagt i mapper. Vi har en map til hver serie, så dem her, de kommer i deres mappe for sig selv. De kommer måske lige til at dele mappen med nogen, hvor der heller ikke er så frygtelig mange kort af. Synes man det her, det var sjovt, så som sagt, giv lyd, så gør vi det gerne igen. 349 euro for en Goblin King, 400 for en Underground Sea, 469, og 120 for en Shivan Dragon. Så 800 plus, hvad end der er af løskort i alt det andet. Det er hvad de her 4 boosters her kunne samle sig frem til. Det var alt, hvad jeg havde. Vi nåede ikke helt op i nærheden af de 50 viewers. Om det var forventeligt eller ikke var det. Jeg har ikke nogen forventninger om det, men jeg tænkte, at jeg ville lægge et eller andet tal, der var højt nok, til at vi ikke bare gav en playmand til højre og venstre.
Så jeg tænker, at næste gang vi laver en live-video, og fremover, jamen så vil der indtil videre, vil 50 seere, så vil der være en playmatch til en random en af dem, der har kommenteret. Hvordan andre de gør det, og hvordan vi vil gøre det, det har jeg faktisk ikke. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Det må jeg lige finde ud af. Men jeg tænker, at når vi er oppe på 50 seere, og der er nogen, der kommenterer, så må vi lave en random giveaway til en af dem, der har kommenteret. Jeg vil ind og sidde og taste det her ind. Det kommer der til at gå en halv times tid med. Så nyd resten af dagen. Tak fordi du er at kigge med. Ser du det senere, jamen, så har jeg en fortsat god dag derfra, hvor du kommer. Velmødt. Så prøver jeg, så jeg kan finde ud af at få slukket for alt det her.